Den 24. august, der udkommer vores største kollektion nogensinde. Og det er nervepirrende på en eller anden måde, det er lidt skræmmende. Og det er fordi, at det hele afhænger af, hvad der ligger i den her kasse. Og om ting er blevet fucket op. Det er projektet nu. Finde ud af, om det her kan sælges. Holy shit. Oh my god. Skal vi starte ud her? En fan favorite. Vores mest solgte produkt nogensinde. I ikke kun én nye farve, men 2 nye farver. I får selvfølgelig nummer 2 at se lidt lidt. Lad os starte med den her. Fuck, hvor er den fed. Sindssygt blød. Falder helt perfekt. Refleksstriber. Et monokrom design. Vores signatur metallogo. YKK. Zipper. Lynlås til lommerne. Label. Metalbeats. Og det Drago handler om. Hvis vi lige kigger på vores nye clothing bag. Fucking lækker. Jeg ved ikke, om I kan se. Og den her må I egentlig ikke helt se nu, fordi det ikke er færdig med udvikling, men jeg har jo lovet en launch her den 24. Så alt afhænger virkelig af det her. Vi har været igennem den grønne, nej den brune. Vi går til den grønne nu. Der kommer også til at være sort, der kommer også til at være grå, men nu kender I jo, for det er restocks. Så dem kommer jeg ikke til at spille tid med at vise her. Det er crazy, det her. Så har vi en virkelig, virkelig potent grøn. Et af de mest efter, det siger næsten hver launch, men lige fordi der kommer en ny en hver launch, mest efterspurgte produkter nogensinde. Det er vores nye script, short sleeve, digital camo shirt. Noget, som har gjort det lidt svært at producere den her, det er, at de fleste skjorter, som man kan finde, er lavet af en eller anden ringe blanding af polyester. Jeg vil virkelig gerne have en klasse skjorte i 100% bomuld. Så er det her lavet. Script shirt, 100% bomuld med meant for more. Script logo. Hvis jeg kigger historisk set på hvad, som der har gået godt for Drago i forhold til produkter, så er det hvid. Og hvid er ikke noget, som vi har lavet i ret lang tid faktisk. Den sidste helt hvide t-shirt, det er næsten et år siden. Det var vores 08 anniversary t-shirt. Så vi har lavet en ny. Det er vores nye Sun t-shirt i Ivory. Sun kommer af motivet på ryggen. Powered by the sun. Bum. Bum. En af de blødeste bomuld, du finder. Altså det er blød bomuld det her. Virkelig nice fedt. Jeg glæder mig til at vise den lidt. En ændring vi har lavet i forhold til at vi plejer, som vi lægger mærke til, neck-tagget. Det er en foldende neck-tag den her gang. Sådan så vi ikke får en eller anden grim syning her om i nakken. Og så selvfølgelig reinforced stitching. En ekstra tyk krave. Tæt siddende. We love it. En af de fedeste brune farver. Vores Royal Brown. Fedt print. Sidste overdel. British Racing Green. Racing Team t-shirt. Nu til noget helt nyt hos Drago. I bund og grund, skjorten har vi heller aldrig lavet før. Det er virkelig et piece, jeg har ville lavet længe. Men vi har også noget, jeg har sådan lidt teaset den igennem hele videoen. Noget, som vi heller ikke har lavet før. Nogle accessories.
mesh trucker cap. Og det sidder bare sindssygt klasse. Men vi er selvfølgelig ikke færdige. Vi har vores British Racing Green Racing Team trucker cap uden mesh. Samme situation. Helt samme pasform. Virkelig fed farve. Print, eller brodering hedder det. Brodering, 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 brodering. Fed. Vi har first up, udover kappene, som I jo har set. Ej, hvor er de fede. Perfekt brun, perfekt brun. Kakao hedder den. Next up, det er nok den fedeste grøn, jeg nogensinde har set. Personligt så vil jeg nok ikke style med en sort t-shirt, så vi smækker en hvid t-shirt på nu. Så har vi den første t-shirt på, den første overdel fra den nye kollektion. Prøv lige at se den her farvekombi med den der lidt knækkede hvid i ivory, og så den her fede olive green. Boom. Virkelig nice fedt. Falder virkelig nice på kroppen også. Hyldenslommerne spiller. Den brune t-shirt, som jeg viser lige før. Vi kalder den Road to Heaven. Fordi der står The road to heaven feels like hell på ryggen. En lidt anderledes statement, men som jeg egentlig føler beskriver det her med, at man gerne vil opnå noget i livet. Men The road to heaven feels like hell beskriver, at det kan godt være virkelig hårdt i rejsen mod det gode, fordi at man ikke bukker under for de fristelser, som der ikke får en derhen. Og de ting, som man egentlig måske godt gad nogle gange, som der faktisk i virkeligheden trækker en væk fra de her mål. Men hvis nu vi ser bort fra det lidt mere, hvad kan man sige, følelsesladende, så er det nok den fedeste brune farve til en t-shirt, som jeg nogensinde har set. Jeg synes virkelig ikke, at den kunne have været bedre. Den har den helt perfekte varme. Printet i den her lidt off-white cream, og printet igen på ryggen. Så er der detaljerne, der bare altid spiller. Igen, bomuld, det spiller bare. Og sidst, men slet ikke mindst, igen, vores Racing Team t-shirt. Og vores Racing Team cap. Racing Teamet. Bum, bum. Club Drago. Så har vi, hvad der nok er the fan favorite. Produktet, som folk har spammet min inbox over. Den her. En dejlig brystlomme. God bred. Du kan faktisk have noget nede i den. Jeg vil nok personligt style den med en hvid tanktop eller en hvid t-shirt. Det er det, jeg har stylet den med til videre, men den spiller. Jeg har på fornemmelsen, den kommer til at ryge hurtigt. Så jeg glæder mig til at høre, hvad jeg alle synes om den. Men det var egentlig det. Nu kan jeg sove godt i nat. Fordi at jeg ved, at alt tøjet er ligesom det skal være. Jeg må godt sige, at det har været stressende. Det har været på den gode måde. Sådan en hverdag, der er fyldt med opgaver, som alt sammen blomster op i noget, som der man gerne vil. Så jeg glæder mig til, at I kommer til at se den inde på hjemmesiden. 24. august. Vores største kollektion nogensinde. Og der er sådan, når man får et vildt godt thumbnail. Er det ikke sådan noget, så gør man sådan her.
Jeg ser i hvert fald, vi ses. 24. august.